Next stop er Shinbuddhist tempel i Kumamoto, hvor dagen begynder med rengøring klokken 6 om morgenen. Også dette tempel er et eksempel på aktiv, engageret buddhisme, i det de tre deltagere på billedet er tidligere ungdomsforbrydere, der som alternativ til fængselsstraf resocialiseres i et Shinbuddhist tempel. De tre forreste personer under sutra-recitationen er den nu afdøde præst sønner, som er under uddannelse. Enken har i mellemtiden ansat en uddannet præst, som er fortaler for en stærkere social indsats i templerne. Samsung